Hey, hvad skal du bruge din sommer på? Et job, der giver mening. Både for borgeren og for dig. Vi kalder det fleksibel sommer. Vi tager en snak om arbejdstider, og du fortæller os, hvor meget og hvornår du kan arbejde. Du kan altså stadig få tid til svømmeture og tid med familien. Take care.